byer. Og der er en stor forskel. Der er hastigheden for eksempel. Vi er ikke så hurtige her. Så kan man sige, hvorfor er vi ikke det? Det er jo fordi, det behøver vi ikke at være. Hvis vi vil have ord, så kan vi bare tage ord. Og hvis vi ikke vil have ord, så kan vi bare lægge lidt. Der er ikke nogen, der tager, så kan vi bare tage senere. Og så er det jo ikke her, når vi bor herovre i en uge, og der føres jo fine debatter og diskussioner på rimelig højt plan og med lødigt indhold. Og det går jo over stok og sten, og det er meget interessant at lytte til. Og man står på sidelinjen og får hele tiden den tanke, her havde jeg egentlig en pointe, jeg godt lige ville have skudt ind her. Men det lader sig ikke gøre, for der er ikke hul. Mange har jo lært sig at snakke på indåndingsluften også, sådan at der slet ikke er noget. Og det kan godt virke lidt frustrerende, når man så endelig bliver hul, så fyrer man den af. Og så glemmer man, når de skifter emne en 3-4 gange siden. Og så ved det ikke, hvad det handler om, og så er ordet bonderøv presser sig på ved nogen. Sådan er det ikke, altså der hvor jeg kommer fra, vi kan se på en mand længe før, når han vil til at sige noget. Det kan være, at han ikke har snakket hele dagen, det kan også være, at han ikke har snakket dagen før. Og hans halshul er mere eller mindre født til. Så starter han altid med lige at rydde op i det. Så ved vi, nu kommer der noget, så giver vi plads, og så derfor bliver vi aldrig nogensinde hurtige. Der er også en anden mærkelig ting. Hvis man